Hej derude. Her er lige en hurtig demo af Lollipop på LG G3. Det der til forskel fra det vi kender fra LG G3 med KitKat, det er blandt andet her i topbaren, at det lige pludselig kører i lag frem for i KitKat, hvor de bare kører op og ned. Resten af baren minder om den vi kender fra KitKat, og derfor er ikke så anderledes. Det der også er nyt, det er at de lags som der var i KitKat, de er der ikke mere. Så når du går ind og ud af apps og drawers og sådan noget, så er der ingen hængetider. Det går super stærkt, også når du skal ind i for eksempel Chrome. En anden ny ting, det er Smart Lock, og det kan I se, der har jeg lavet en anden YouTube video, der omhandler, men det er her i nogle låsskærm, så hvis du er tvunget som Exchange-bruger til at bruge pindkode, så kan du nu tilknytte et Bluetooth device, der så er et Smart Lock device, der gør, at du ikke behøver pindkode, så længe at telefonen er inden for rækkevidde af det device. Så har vi Chrome-funktionen, som er lidt anderledes. I Android KitKat havde du antallet af åbne tabs, eller faneblad, dem havde du listet heroppe. Det har du ikke længere i Lollipop. Så det vil sige, hvis du for eksempel har en RSS læser, og du herinde åbner en ny fane, så kommer tallet ikke herop, som vi er vant til, men så skal man ind i multitasking menuen, og så ligger de her sammen med alle de andre apps du har åbent, der kører i baggrunden. Her kan du også hurtigt aktivere dobbeltvindue, hvis du vil det. En ny lidt fed feature er, at du kan pinde et vindue. Prøv lige igen. Pin. Vi gider ikke have pindkode på. Pinning betyder, at nu kan du give telefonen videre til dit barn eller nabo eller hvem der sidder, og hvis de så prøver på at trykke på hjem, det kan du ikke lige umiddelbart. Du skal trykke på hjem og multitasking for at komme ud af den. Så bliver den frigjort, og der kan du så sætte en pindkode på, så du kan ikke gå ud af den app du er inde i, før du indtaster pindkode. Det er en super lækker feature. Det var sådan set det hele, så tak for nu, og kan I have en rigtig god dag. Hej.